Tak fordi I er her. Tak fordi I har prioriteret lige præcis den her konference. Og tak fordi, nu tager jeg forskud på glæderne, at I går herfra lidt senere i dag og bliver endnu bedre repræsentanter for den her sindssygt vigtige dagsorden. Overskriften på konferencen er, ja, fremtiden er digital, nutiden er digital, og det tror jeg sådan set ikke, alle vi, der sidder i det her lokale, kan være uenige om. Og derfor, derfor så nytter det jo heller ikke noget, at det på nuværende tidspunkt primært er drengene, primært er mændene, som er de digitale skabere, mens pigerne, kvinderne primært er de digitale brugere. Vi skal simpelthen have alle talenterne i spil, og det er det, vi er samlet om at diskutere i dag, og frem for alt fokuseret på at prøve at finde løsninger, dele viden med hinanden, blive klogere på rigtig gode eksempler. Vi ved fra en række undersøgelser, at pigerne helt generelt set faktisk undervurderer egne evner inden for IT, selvom deres evner, selvfølgelig tillader jeg mig at sige, selvfølgelig er på samme niveau som drengene. Vi ved også, at man er mere tilbøjelig til at vælge interesser og uddannelse efter, hvad man synes, man er god til. Det er sådan set også rimelig logisk, at det er sådan, man nu engang agerer. Hvem har lyst til at vælge at gå direkte ind i noget, man tror, man bliver en fiasko til? Så man vælger altså efter noget, der interesserer en, og efter noget, man tror, man bliver god til. Og samtidig så er der bare den her meget mærkelige opfattelse af, at det her med IT, det er nok mest for drengene. Og det er altså bare med til at svække pigernes selvtillid, og det er, tror jeg, i rigtig mange tilfælde ligefrem en undskyldning for ikke at give kodning en chance. Og derfor så er det selvfølgelig bydende nødvendigt, at skoler, at fagpersoner helt generelt er bevidste om, simpelthen bare helt basic bevidste om at få pigerne med på den digitale dagsorden, og ikke sådan bare ubevidst gå ud fra, at pigerne måske ikke kan, eller at pigerne måske ikke ligefrem har lyst til at arbejde inden for det her felt. Før jul, jamen, der havde undervisningsministeren og jeg fornøjelsen af at besøge en folkeskole, hvor vi havde lejlighed til at tale med alle eleverne på samtlige klassetrin. Og en aktiv folkeskole, som virkelig har sat IT og kodning på dagsordenen. Og noget af det, som jeg i hvert fald fandt allermest opmuntrende, det var sådan set, at alle børnene udviste en enorm stor begejstring over både IT, kodning og robotter osv. Alle eleverne fik nemlig muligheden for at prøve det af, og skolen gjorde altså indiskutabelt jo en kæmpe indsats for, at alle ligesom os kom i berøring med både IT, kodning og robotter osv. Noget af det, som skolen også havde lavet, det var, at de havde lavet en digital patrulje. En digital patrulje, som bestod af elever, både piger og drenge. Nogle af de her, som man måske nok vil kalde nogle af de faglige fyrtårne inden for det her felt. Nogle af superbrugerne. Og digital patruljen havde som klar opgave, at de skulle hjælpe de andre elever, og det siger sig selv, de også nogle gange kunne hjælpe lærerne med IT i undervisning. Eller kunne. De kan, fordi de er der, og de er i levende live, og de gør en kæmpe indsats. Eleverne her i Digital Patruljen, ja, de var, det siger sig selv, vel ret stolte af at være udpeget som en del af den her Digital Patrulje. Og for nogle af dem, jamen, der var der helt klart også den oplevelse af, at det havde været med til at give dem den her selvværdsfølelse, og jo også en følelse af, at her er noget, jeg virkelig fagligt er meget stærk og dygtig til. Og det her selvtillidsboost, som det giver, det er der ingen tvivl om, kan have en positiv afsmittende effekt på alt muligt andet aktivitet i skolen. Så alt det med at være udpeget til at være digital patrulje og bære t-shirten og være stolt af det, det havde rigtig mange positive sideeffekter. Noget af det andet, som også gjorde et stort indtryk på mig, det var, og Merete var også lige kort inde på det, det var nogle af de piger, vi så sad og talte med, og I får en lille fornemmelse af det lidt senere. Et par piger fra udskolingen, som vi egentlig bare havde en sådan lidt grundlæggende samtale med, om hvordan ser I jer selv i den digitale fremtid. Og noget af det, der i hvert fald gjorde et ret stort indtryk på mig, det var, at pigerne fortalte, at når de eksempelvis gamer, så giver de så ofte ud for at være drenge i deres profiler, altså når de gamer, fordi det er den bedste måde nu engang at blive taget seriøst på, når man gamer. Og helt ærligt, det er altså sådan et svar eller sådan et indblik, der ærligt talt siger mig, at der er et langt stykke vej endnu. Det ville bare være så godt,
hvis pigerne i langt højere grad indtager den digitale scene. Og det er der selvsagt mange gode grunde til. Selvfølgelig skal pigerne også være med til at skabe fremtiden, både som udviklere og som IT-specialister, men jo også som kompetente samfundsborgere. Og vi forventer jo alle sammen, at alle i fremtiden får sådan behov for helt grundlæggende kodefærdigheder. Og så er der virkelig brug for, at alle kræfter også er godt i gang på arbejdsmarkedet. Der er allerede stor mangel på IT-specialister, og manglen forventes selvfølgelig også at vokse i de kommende år. Derfor så har arbejdsmarkedet brug for, at alle talenter kommer i spil, og pigerne er bare i den sammenhæng en uudnyttet talentmasse. Og samtidig så tror jeg altså også, man må sige, at de går glip af spændende gode jobmuligheder. Og så også bare helt grundlæggende, der kommer ganske enkelt bedre produkter ud af det, når også kvinderne er med til at skabe dem. Altså når vi både har mænd og kvinder til at skabe vores IT-produkter. Det gælder både inden for velfærdsteknologien, men det gælder selvfølgelig også i det private erhvervsliv. I kender formentlig lige så vel som jeg mange af de her skrækscenarier, hvor man ser den her sundhedsapp, som er udviklet af en mand og af den grund, eller måske af en gruppe mænd, men er stødt ind i de problemer, at en sundhedsapp så overhovedet ikke har taget højde for kvinders cyklus. Der er også de her crash test dummies, som ikke er tilpasset kvindekroppen, og så er der jo altså lavet medicinsk behandling, som kun er testet på mænd. Og jeg kan da heller ikke undlade, som ligestillingsminister også, at nævne kommunale IT-løsninger, som kun tillader digital kommunikation med mor og ikke med far. Så der er lidt ubalancer rundt omkring, og så er der selvfølgelig også alle de kommercielle produkter, som har brug for kvindelige udviklere for at være attraktive for den kvindelige forbruger. Så vi har altså brug for pigerne på banen her til at være med til at skabe det fremtidige samfund. Og jeg tror helt klart, at noget af det, som vil gøre en stor forskel, og heldigvis, du har ret i, vi skal jo ikke hvile på laurbærrene, og det er nogle fine tal, og ja, hvor er der meget plads til forbedring. Fordi hvis vi lykkes med det, som undervisningsministeren heldigvis har sat sig i spidsen for, at sikre, at alle børn præsenteres for kodning i en tidlig alder, sådan så vi lykkes med, at både piger og drenge får det her blik ind i, at det altså er noget for mig som individ, noget for mig som samfundsborger, så tror jeg, at den positive erfaring, som både drengene og pigerne kommer til at gøre med kodning, de kommer til at styrke deres selvtillid, og det gør, at de måske undgår, at vi måske lykkes med at få forebygget, at man får opbygget den her kønsstereotype forventning om, at IT, det er noget for drengene. Jeg er rigtig glad for, at så mange af jer sidder her i dag, og rigtig mange af jer er allerede nået meget langt, fordi I aktivt og meget utrætteligt er gået ind i den her dagsorden for netop at få styrket pigernes interesse for IT, og at I også er her for netop at dele jeres viden og jeres erfaringer. Det skal I have tak for, og min opfordring er selvfølgelig, at vi alle sammen kan gå herfra i dag og fortælle pigerne, både ude på folkeskolen og i gymnasierne, og når man sidder med dem i en studievejledning, og også når man som forældre sidder derhjemme og taler med sine børn om uddannelsesvalg, at vi husker at få fortalt og udfoldet, at IT altså er noget for alle, og at IT helt grundlæggende er en rigtig god karrierevej. Sådan tror jeg, at vi sammen kan knække koden, så rigtig god arbejdslyst til os alle sammen.